Nå, i forrige video så vi på, hvordan man kunne finde omsætning afhængig af, hvor mange varer man solgte af den ene og den anden vare. Men i den her video skal vi se på, hvordan man kan vise det her grafisk. Men så får jeg i første omgang et problem, fordi hvis jeg har den her funktion, ox.y lige med 10x plus 20y, hvis jeg smækker den ind i GeoGebra, så vil den bare blive forvirret. Så jeg er faktisk nødt til at sætte den lige med et eller andet. Jeg kunne jo sætte den lige med en bestemt omsætning. Så hvad nu hvis jeg tænker, at omsætningen med vold og magt skal være 200? Så i stedet for at skrive ox.y, så skriver jeg så 200. Og det skal så være lige med 10x plus 20y. Så 200 lige med 10x plus 20y. Hvis jeg smækker... Hvis jeg nu får isoleret y her, ofte så er det jo x, vi vil have isoleret med, så det afhænger af, hvad det er, vi er ude efter. Men i det her tilfælde, så vil jeg egentlig bare gerne have y til at stå alene, så... Og så se, hvad der kommer til at ske. Så... Det er væk. Så jeg starter med at trække 10x fra begge sider, så 200 minus 10x... Og trækker også 10x fra på den anden side, minus 10x. Og det gør så, at jeg når frem til 200 minus 10x er lige med 20y. Okay. Så nu skal jeg bare have divdam der står foran y, fordi jeg skal kun have et y tilbage. Så divdam 20 her. Og på den anden side, så vil jeg så også divdam 20. Så jeg får lige lov til en bryg her, og dividerer med 20. Og det jeg så får på næste linje, 200 dividerer med 20, jamen det er 10. Og minus 10x dividerer med 20, ja, minus 10 dividerer med 20, det er samme som 1 dividerer med 2, og 1 dividerer med 2 er en halv, så det vil sige minus en halv, eller minus 0,5x, hvis du hellere vil have på den måde. Er lige med 20, det giver y. Hov, det ligner lidt noget, jeg har set i forvejen. Kunne I skrive det på en anden måde? Kunne I skrive det som y er lige med minus 0,5x plus 10? Aha, det her det har jo samme udtryk som en lineær funktion. Y er lige med ax plus b, altså a er det, der står foran x, og b står alene. Så det her er altså bare en lineær funktion, og den kan jeg jo sådan set godt få, sat ind i GeoGebra. Så det gør jeg lige. Jeg har fået den sat ind her i GeoGebra. Jeg har skrevet en y er lige med minus 0.5x plus 10, fordi i GeoGebra vil de jo ikke have komma til den slags her. Og jeg kan se, at den skærer y-aksen i 10, det skulle den også meget gerne, fordi b-værdien er jo lige med 10. Og hvis den går 1 ud, så går der en halv ned, og hvis jeg gør det hele vejen, så kan jeg se, så ender jeg også i punktet 20,0, så den skærer altså x-aksen i 20. Så er spørgsmålet, hvordan skal jeg lige forstå den her linje? Jamen, hvis jeg nu kigger på det her, så kan jeg se, at jeg havde sat 200 lige med 10x plus 20y. 200 lige med 10x plus 20y. Jamen, kunne det så ikke betyde, at alle de steder, jeg er på min linje her, der vil funktionsværdien så blive 200? Vi kan da prøve at tage nogle eksempler. Hvad med... Det her punkt, det er et punkt 6,7, x er lige med 6, og y er lige med 7. Så hvis jeg smækker det ind i vores omsætningsfunktion, 6,7, så skulle jeg gerne få 200. Så o er 6,7 er lige med 10 gange 6, 10 gange 6, fordi prisen er jo 6, 10, ikke? Plus 20, som er prisen for y,
gange 7. Okay. Hvad giver det så? 10 gange 6, jamen det er 60. Og 20 gange 7, det er 140, så plus 140. Og 60 plus 140 giver, hey, 200. Så, det var fint nok. Lad os lige prøve igen. Jeg prøver lige at finde et andet punkt også. Hvad med den her? 14,3, så jeg sælger 14 var x, og 3 var y. Så 14,3. Så O af 14,3. Det giver så 10 gange 14 plus 20 gange 3. 10 gange 14, det er 140. Og plus 20 gange 3, det giver 60. Okay, det ligner ret meget den forrige, ikke? Men altså, så tager det bare en mere, hvis vi lyder til det. Hvad med den her? 2,9. Så jeg sælger 2 af var x, og 9 af var y. Så jeg ved ikke det, hvad der skulle ske. Så lad os prøve at se. O af 2,9 var lige med 10 gange 2 plus 20 gange 9. Og det giver så 10 gange 2, det giver 20 plus 20 gange 9, 180. Og det giver igen 200. Så det fungerer faktisk rimelig godt. Så alle de steder, jeg er på den her linje, der får jeg en funktionsværdi på 200. Det kalder vi også en niveaulinje, det her. Så det her er niveaulinjen for alle de steder, hvor jeg får en omsætning på 200, og det skriver jeg sådan her. Så n af 200 er defineret for y lige med minus 0. 0,5x plus 10. Jeg kan også vælge at få en anden niveaulinje, for eksempel en niveaulinje, der viser alle de steder, hvor jeg har en samlet omsætning på 100 i stedet for. Så gør jeg egentlig bare det samme igen. Tager det her og så i stedet for at sætte lim 200, skal jeg bare sætte lim 100. Nu gør jeg lige en lille smule hurtigere end før. Så jeg trækker 10x fra begge sider, minus 10x, og fjerner den der. Dividerer med 20 over hele linjen. Sådan der. Og så på næste linje, så når jeg så frem til, at 5 minus 0,5x er lige med y. Og det betyder så, at n af 100 vil være lige med, nej ikke lige med, defineret for y lige med minus 0,5x plus 5. Altså jeg har bare lige fået dem her i en rigtig rækkefølge, så det passer med en lineær funktion. Eller med udtrykket for en lineær funktion. Det er jo en lineær funktion. Hvis jeg nu smækker den her ind i GeoGebra, gør lige. Jeg skriver her noget. Y er lige med minus 0.5x plus 5. Så alle de her steder på den her linje, så vil jeg få en funktionsværdi på 100. For eksempel her i 4,3. Så hvis jeg sætter x med 4 og y lige med 3. Lad os prøve at se. Så o er, hvad er det nu, 4,3. Ja, 4,3. 4,3 lige med 10 gange 3, er 10 gange 4, 10 gange 4, plus 20
gange 3, og så får jeg så 10 gange 4, det giver 40, plus 20 gange 30 giver 60, og det giver ganske rigtigt 100. Og sådan vil det også være alle andre steder, hvor jeg ligegyldigt hvilket punkt jeg tager på den her linje, så vil jeg få en samlet funktionsværdi på 100. Til afslutning så vil jeg lige vise, hvad når vi som får spørgsmålet, find udtrykket for n af 400, niveaulinjen for 400. Jamen, hvordan skal vi så løse den? Så n af 400. Ja. Jamen, egentlig så det jeg skal starte med, det er bare at sætte 400 lige med vores omsætningsfunktion. Eller man kalder den også kriteriefunktionen. Og kriteriefunktionen i det her tilfælde hedder jo så 10x plus 20y. Og så er det egentlig bare, ligesom jeg gjorde før, at få isoleret y. Jeg trækker i det her tilfælde 10x fra begge sider. Minus 10x, og så når jeg frem til, at 400 minus 10x er lige med 20y, og jeg dividerer med 20 på begge sider, og så når jeg så frem til, at 400 dividerer med 20, det er 20, og minus 0,5x er lige med y. Så svaret for, hvordan n af 400, eller niveaulinjen for 400, kommer til at se ud, bliver altså n af 400 er defineret for y lige med minus 0,5x plus 20. Og det er det. Og så kan jeg smække den ind i GeoGebra også og få vist alle de steder, hvor jeg har et samlet niveau, samlet omsætning på 400 kroner. Jeg har linket til, hvad der er for nogle opgaver, I skal lave fra bogen af, som ligner dem her en del.